Carsten, børn og unge, familier, i det hele taget alle mennesker, ligger mig meget på sinde, fordi at man kan sige, mission er ligesom, at hvis man kan få befriet menneskers sind for det, som elektrosmoggen gør ved dem, og det, som elektrosmoggen gør ved deres helbred, så kan de blive meget mere det, de er, og så kan de handle meget mere i den verden, vi er, tage noget mere initiativ, gøre godt for andre mennesker og i det hele taget. Det er det, der er man kan sige, mission, det er, hvis vi kan få nogle flere legekammerater, nogen, der vil noget, så kan der ske noget godt i det her samfund. Altså, de ikke bliver overbelastet så voldsomt af alt det, der foregår med stadig stigende hastighed. Ja. Hvorfor er det, at vi skal beskytte os? Altså, hvorfor er det, at vi skal beskytte os mod elektrosmoggen og de elektromagnetiske felter? Det er jo simpelthen, fordi vi bliver jo påvirket af de svingninger, vi bliver udsat for. Altså grundlæggende Schumann-resonansen, der hele tiden står mellem ionosfæren og jorden og svinger, i øvrigt med samme svingningstal, som hjernen har. Og det er jo slet ikke tilfældigt. De kommer jo frem ved, når der er lyn og torden. Og da de første astronauter kom op, der blev de syge, fordi de manglede de her resonanser op i rumkapslerne. Men det fandt russerne jo hurtigt ud af, og så nu er der altså Schumann-generatorer deroppe i, så det fungerer. Men vi bliver udsat for et hav af forskellige påvirkninger. Netop også mange nu man-made, altså kunstige i nogen. Der er en trafik uden lige af vibrationer i vores atmosfære. Og det er klart, det vil gå ud over hjernens mulighed for at holde sammen på tingene. Man bliver splittet og dårlig til det, man tager sig af. Man kan ikke koncentrere sig ordentligt, og når det drejer sig om børn og unge, så er det jo altså utrolig væsentligt, at de får en ordentlig uddannelse og får en ordentlig holdning til både andre mennesker og til livet og det arbejde, de skal udføre. Og der er det altså ødelæggende, hvis de får forstyrret den proces så meget. Så jeg mener bestemt, at man skal beskytte sig mod alle de der elektromagnetiske frekvenser, vi bliver udsat for. Hvis vi tager, jeg talte med Dr. Øverby fra Norge på et tidspunkt, og han sagde faktisk i det interview, han siger, det der sker med det elektromagnetiske og den påvirkning får, det er, at vores eget blod bliver faktisk giftigt. Så det bliver faktisk et giftstof, vi har, som vi jo så kører rundt i hele organismen. Han siger, det kan man direkte måle. Altså udover blodet selvfølgelig bliver elektrisk ladet i stedet for magnetisk ladet. Ja. Men derimod vil jeg da en anden ting, at man kan let få ens blod, kan let blive klumpet. Altså der kan dannes det, der hedder pengeruller af vores blodlegemer, som normalt skal ligge hver for sig. Blodlegemerne kan enkeltvis godt komme igennem hårkarrene. Hvis der kommer sådan nogle små pengeruller og skal igennem, så går det langsomt. Det vil sige, så bliver cellerne dårligt ernæret, og der kommer for lidt ilt ud til dem. Og det er blandt andet en af baggrundene for udvikling af kræft. Kræftceller, det er celler, der ikke har fået ordentlig næring og ikke har fået ilt nok, og så er blevet forgiftet af alle de kemiske møg, vi bliver udsat for. Ikke? Det er en af de ting også, man kan sige, nu har jeg placeret en pyramide på din knæ, sådan en Regard-pyramide, men ja, du bruger også selv Regard, det gør jeg selvfølgelig også indenunder, fordi vi ikke sådan går med. Fordi jeg mener, at man skal prøve, om ikke man kan få kroppens vibrationer til at falde på plads. Det kan man blandt andet ved hjælp af sådan Regard. Der er også Q-Link, og der er Earth-Calm. Der er forskellige mennesker, der har arbejdet på at udvikle sådan noget. Men den er jeg godt tilfreds med. Og jeg kan mærke, hvis ikke jeg har fået taget den på, når jeg sidder ved computeren en times tid eller to, så har jeg det skidt, hvis ikke at jeg har det på. Så er det med at komme op og få fat i det. Det står ikke nemt. Det er der mange, der siger det der med, at de kan mærke forskellen. Altså når de først er begyndt at bruge det, så ikke bruger det. Og så er der også det med, at man kan sige, at man kan jo faktisk se det direkte, hvis man laver sådan en blodmikroskopi, at blodet bliver bedre iltet, fordi netop at elektrosmoggen bliver koncentreret omkring den, vi så bruger. Der var en, der fik sådan en pyramide her i sidste uge, og han sagde så, at han kunne først hente den nogle dage efter. Og da han kommer ned i Kvickly, fordi nu er posthusene jo efterhånden flyttet ind i supermarkederne, der sagde han, at han kunne mærke det, da han fik pakken der, uden han havde pakket ud. Han kunne mærke allerede der, den blev harmoniseret effekten. Ikke? Ja. Det er ret tankevækkende på en måde. Men nogle gange så er det jo, altså det korser mig, når jeg ser børn, og jeg ser for eksempel mødre med barnevogn og mobiltelefoner, og mobiltelefoner nede i barnevogn, og barnet sidder og bider i mobiltelefonen, fordi jeg kan fornemme de her børn, som er virkelig dybt påvirket i de her ting, men de kan jo ikke formidle, hvad det er, der påvirker dem.
Og jeg synes, man skal gøre, hvad man kan for at beskytte sig imod det. Og når det drejer sig om mobiltelefoner, som jo er den helt store vilde til alt og alle, skal jo have sådan en i dag, ikke? Der kan man jo få nogle små chips, man kan sætte fast uden på mobiltelefonen for at sprede mikrobølgerne, så de ikke går lige ind i kroppen og i hovedet. Ja. Og det synes jeg er et minimum som beskyttelse mod det. Og det synes jeg, at alle forældre må tage sig sammen til at prøve at finde ud af, hvordan beskytter jeg mit barn bedst mod, at de tager skade ved at bruge den der mobiltelefon. Og så også det med, det siger jeg altid, når jeg for eksempel møder, det er som regel mænd, de har jo mobiltelefonen altid ud for hjertet i brystlommen, det skal man ikke gøre. Ned i lommen, hvis de ikke skal have flere børn, ja, så ned i brystlommen. Ja, fordi det påvirker jo også frugtbarheden, at gå med den i nærheden af testiklerne. Ja. Folk er slet ikke klar over, hvad det gør ved den lige her. Og hvis vi kigger på antallet af også autistiske børn, og børn, der bliver født med alle mulige mystiske ting, som er steget voldsomt efter, at vi har haft mobiltelefonboomet, og efter alt er blevet trådløst. Altså det er svært ikke at se den røde tråd, ikke? Det er det. Der er jo, alt skal man jo nok passe på, men man ikke udnævner én ting til at være den skadelige faktor. Det er en samlet ting, ikke? For kviksølv spiller også en stor rolle i udviklingen af autisme. Det er der ingen tvivl om. Ja. Kviksølv i vacciner for eksempel. Ja. Det er noget stads uden lige. Men det er jo så også det kviksølv, det er jo også noget, der fanger svingningerne, vibrationerne. Ja. Så det hænger sammen. Ja. Det gør det. Men jeg synes, man bør gøre noget for at finde ud af, hvordan man kan beskytte sine børn mod det her.